dækker hele fladen her. Det hedder fladeflektioner, hvor man kan stå stille med de 4 fingre og køre rundt med tommelfingeren. De er sådan halvdybe. Går halvdybt ned i musklen. Hvis jeg bliver træt af at bruge mine tommelfinger, så kan jeg også stå stille med den, og så kan jeg køre rundt med de 4 fingre. Det er det samme greb, det er bare udført med 4 fingre i stedet for. Og balance af muskelfiberen kører ligesom rundt i og dækker en flade. Grænser for, hvor længe patienten kan overleve, så indimellem